Velkommen her til kanalen. Jeg er taget til IKAST for at køre på et nyt stykke, som de lige har bygget i går. Og det er åbent for at køre på. Så jeg vil vise jer lidt. Her er der sådan en skinny, hedder det, bag mig her. Det vil jeg lige prøve at se, om jeg kan finde ud af at tage. Så følg med. Nu kommer vi hen til to nye drop-sektioner, de har lavet herhenne. Det skulle også være rigtig fedt, så det prøver vi at kigge lidt på. Bag ved mig her, der kommer de der drop, jeg snakkede om. Der er så en A-linje, hvor der er to drop, og der kommer en B-linje her ved siden af, hvor der er hvor du kan køre udenom dropsene, men der er lidt små hop, der er lavet. Jeg tror måske, jeg kan prøve at se, om jeg kan doble nogle af dem. Så det prøver vi lige i første omgang. Det var så det nyeste stykke, de har lavet. Jeg har fået at vide, at der vil komme mere. Så det bliver spændende at se, hvad de får lavet. Det er rigtig godt indtil videre. Og nu er der kommet noget mere med til cykler med lidt mere vandring herude også. Så det er rigtig sjovt. Og I kan jo se, at begge linjer er også fede herude. På hver sin måde. Og de fleste kan godt køre herude. Jeg vil sige, man skal lige se det andet første gang. Men det er rigtig sjovt, når først man prøver at ture og komme ud over de der hop herude. Jeg håber, I kan lide den her lille video, jeg har fået lavet herude fra Skelhøje. Husk at følge med på kanalen. Vi ses på sporene. Hej!